Der er 2 ting, man ikke kan kigge med et roligt blik på. Solen og døden. For cirka 6 år siden fik min mand Henning konstateret spytkirtelkræft. Og det gik ikke lang tid før, at det prøvede at brede sig til lungerne og hans lever. Det var en rigtig hård tid, og til sidst der kunne han simpelthen ikke mere. Han bad mig om hjælp til at dø. Maj-Britt har 2 børn. Christian på 19 og Emma på 16. Jeg stod der med et kæmpe dilemma. Med en mand, der lå og havde det rigtig elendigt. Og jeg følte bare, at tiden gik så langsomt, og uden overhovedet at vide, hvad jeg skulle gøre. Jeg ønskede egentlig bare, at der ville komme nogen og hjælpe mig eller tage over. Prøv at se om det er. Ja. Det er sådan, det skal. Jeg har jo svært ved at huske min far og alle de gode minder, vi har sammen. Jeg husker ham fra den tid, hvor han var lige ved at dø. Han led og havde rigtig mange smerter. Han havde det rigtig svært til sidst. Det med, at han ikke selv havde kontrol over sit liv længere. Og han ønskede jo i hvert fald ikke, at nogen skulle se ham sådan. Og især ikke hans børn. Det er rigtig rart, at hele familien holder sammen og støtter hinanden. Selvom vi ved, at han er fri og ikke har alle de lidelser mere, så savner vi ham selvfølgelig alle sammen rigtig meget. Men det var det bedste, der kunne ske. Det var, at han fik fred. Den sidste stykke tid, der følte han en vis had over for sig selv. Og han ikke kunne arbejde længere og forsørge sin familie, som han altid havde gjort. I Danmark er aktiv dødshjælp ulovligt. Hvis sin læge hjælper med aktiv dødshjælp, vil man blive straffet med 3 år.